Jeg siger en ting, onkel Hans. Du er forfærdelig sød, og jeg kan godt lide dig. Men jeg vil ikke have dig rendende her hver uge og spørge, hvordan jeg har det. Lad nu være med at blive fornærmet. Vil du have en kop kaffe? Nej, tak. Det var ikke derfor, jeg kom. Nå, for vel. Så skal jeg følge jer ud. Farvel, onkel Hans. Farvel. Jeg skal ringe efter klarmesteren og få det ordentligt. De må meget undskylde, men børn er jo børn.